Hej alle sammen, velkommen til endnu en dag. I dag der skal mig og Ronny over til Spree og hygge der. Jeg skal ned nu, og jeg skal lige have fundet ud af, om vi kører derhen i bil, eller vi tager toget, fordi det er lidt nemmere med tog. Men jeg tænker lige bare, at vi smutter ned til Ronny. Vi er rigtig hånd, det siger de jo. Nå, ja. Sådan, goddag, goddag her futte. Kæft, vil de, vil de indenfor? Ikke gemakkerne? Jo, tak. Fordi hey, jeg har lige pizza. Mm. Hvad fanden har du gang i, Ronicky? Jamen, jeg tænker lige, vi tager ind til Splat. Med den her. Er det ikke meget sjovt? Jo. Så går K.I. bare lidt rundt ind i København. Og jagter lidt folk og sådan noget med den her. Jagter, det er måske så meget sagt, men... Så ser du godt ud, Ronicky. Ja, synes du ikke? Den der mave der, ikke? Ui, det er jo næsten som at se min. Jeg har spist lidt pizza i dag, det derfor. Oh. Så er det fyre. Hvad så, Ronicky? Og så du? Nyt udstyr, hva'? Ja, ja. Antiryst. Ja, ja. Antiryst hoved. Yes, så vi kommer ind til Kongens Nytorv. Vi er sådan 2 minutter væk fra, der vores play er holder til. Så der tænker jeg egentlig bare, at vi går ind nu og ser, hvem der fanden der er der. Hvad satan? Dag, fru her. Dag, dag. Hej. Går det godt? Jo, tak. Goddag, fru. Goddag. Er gang i morgen? Ja, ja. Ja, okay, de havde åbenbart ikke FIFA, så nu skal vi spille noget Forza. Så der er bil, bilhoved. Det er sgu da ret chill sted, de har her med sofa og gratis energidrik og så Xbox. Det kan vi godt lide, også Ronny? Jo, det er okay. Hold kæft, det tager lang tid, hva' Ronny? Ja, vi har ventet. Hvor lang tid har vi ventet? 20 minutter eller sådan noget? Der skal opdatere. Det var altså ikke det, vi var kommet for. Det. Vi var kommet for at spille FIFA. Så de får en klage, gør de. Gratis, mand. Man skal udnytte faciliteterne jo. Så er vi ude for Splay, og man kan sige, at det var lidt mislykket, fordi at, altså Jan han var der ikke, som jeg skulle snakke med, omkring kontrakten, og der var ikke noget FIFA. Så det var sgu lidt ærgerligt, men sådan det. Nu tager vi ned til Nyhavn for lige at chille lidt dernede. Jeg tror, jeg lige skal have en timelapse eller et eller andet. Og så tror jeg, vi bare tager hjem til Aarhus bagefter. Ja, fordi Ronny han skulle spille smart i sin pisse lortelederjakke. Fuck dig. Så skal vi hjem, fordi han fryser. Den idiot. Nå, men planerne er nu, vi tager hjem til Aarhus, og så skal vi ned og spille noget fodbold med det der Pokémon-kostyme, I så der. Det skal Ronny spille med. Fordi det synes han er sjovt, åbenbart. Han er sygt drengerøv, men jeg tænker egentlig bare, at vi smutter hjem til Aarhus. Kan du være der? Kæft, hvor er det? Kan du? Jo. Kan du godt? Lige af halen, med. Ja, er du der, Ronny? Ja, ja. Hvor er du købe dem? Hej alle jer, der kigger med. Den der. Jeg er med inde! Oh!
mand. Så er det væk. Så er det væk. Så er det fandme væk nu, mand. Så er det fandme væk. Yes, så vi kommer hjem. Vi har lige siddet bare lige 5 minutter lige for slappet af med benene, fordi vi spillede også til fodbold. Jeg fik filmet sådan lidt. Der var eddermame med mange fans, og de var sygt hyggelige at være sammen med. De spurgte om alle mulige ting og sådan noget, og det var sgu chill nok. Men nu der tager vi sgu ned på et pizzeria, fordi vi begge to lyst til noget rigtig fedtet mad. Fordi det er sgu meget lækker for sådan en dag her. Lige rundt en god dag, som man siger. Så jeg tænker ikke bare, at vi skal smutte ned på det lokale pizzeria. Så er der fandme mad, Annika. Hvor er det godt. Det var lækkert. Hey, velkommen til den her video. Det er i dag Foodies Vlog. Jeg livestreamer. Hej alle sammen. Så. Hej. Så livestreamer vi sgu også lige, når Johan gør. De er drengerøvne. Hvorfor har Ronnys kat altid tørklæde på? Det er fordi, den er forkølet. Den har den er forkølet. Ej, den har et sår ved halsen, lidt mere græs i. Hvad så, skal du være stiv, hva'? Skål. Jeg er pissefuld af mig. Så går man der lige i Ådrup-gaderne midt ude på vejen. Sygt drejerøv. Det er 12, kl. 12 eller sådan noget. Vi tog bare hjem efter vi havde spist. Så tog vi bare hjem og så chillede vi bare for max. Bare chillede for sindssygt. Vi lavede ikke rigtig noget. Og nu vil jeg køre hjem af til dejlige Lyngby. Og så ved jeg ikke hvad jeg skal lave der. Bare sidde og chille. Se noget YouTube eller andet. Så nu kommer der fandme biler. Nå folkens, jeg vil runde vloggen af nu. Jeg har bare siddet og set noget YouTube og bare set noget tomgang også på TV2 Play. Det er sgu hyggeligt nok. Jeg tror lige, jeg ser alle de 3 sæsoner, fordi det er legende-serie. Men jeg vil runde vloggen af nu. Vi ses igen i morgen, folkens. Elsker jer derude. Hej hej.